Gode principper er mute, sådan at vi ikke kan høre, at I laver kaffe samtidig, eller hvad I gør. Lad billedet være på, det er rart at kunne se jer. Skriv i chatten, og hvis der er nogen af jer, der ikke vil optages, så har vi jo GDPR-reglerne, så sig det lige til os. Eller hvis der er nogen, der ikke vil have lyd sendt ud fra jer, så må vi lige forholde os til det. Yes, så fik jeg vist det hele med. Tak, Lea. Godt. Mens så. Vi præsenterer os, Tom og Mette og jeg, så kan vi måske fjerne, sliden, så man bedre kan se folk. Det gør vi lige. Tak. Ja. Jamen, tusind tak, Hanne, for den mega flotte præsentation. Der er det noget at leve op til fra vores side af, synes jeg nok. Virkelig, virkelig dejligt, at vi bliver taget sådan imod. Vi synes jo, det gavner rigtig godt ind i... ind i vores store samarbejde, at vi deler hinandens viden, i stedet for at have den her famøse silo-tænkegang, som vi jo ikke rigtig hjælper os videre i den store dagsorden. Vi vil rigtig gerne fortælle lidt om den nye vejledning i plast, men jeg synes jo egentlig, Hanne, hun har præsenteret os, men jeg synes jo godt, vi sådan lige kan sige, sådan lige knytte nogle enkelte ord til, hvordan vores samarbejde det er blevet etableret. Det starter egentlig med, at jeg på et tidspunkt siger, at hvis jeg skal lave et udbud, hvordan ved jeg så, at jeg efterspørger den rigtige type af plast? Og det var egentlig det, der ligesom gav startskud til det her glimrende samarbejde med Kredsløb, som jo er Tom, og med Christina, som er plastindustrien. Vi lancerede den første vejledning i 2021 og lovede på det tidspunkt, at vi nok skulle komme med en opdatering. Det gør vi så nu. Og den her opdatering, den indeholder så meget mere, end den gjorde i 2021. Hvis vi lige skal tage sådan den helt korte præsentation, så er jeg projektleder i det store EU-projekt på Subaction 6.1, som er blandt andet en forebyggelsesindsats. Altså, hvordan kan vi reducere vores forbrug? Hvordan kan vi få mere cirkulær økonomi? Og det er jo i den kontekst, at den her vejledning i plast, den bare har sit virke, kan man sige. Tom, du må gerne fortsætte. Ja, jeg er, som der stod på sliden før, så er jeg udviklingsingeniør hos Genbrug og Genbrug Udvikling her i Kredsløb, og har en fod inde i plastikstrategien, i og med, at vi i Kredsløb også hjælper vores kommune med at drive selve plastikstrategien, og i den forbindelse sådan nogle projekter som det her. Så det giver rigtig god mening, også fordi den viden, vi har fra alle vores afsætningskanaler og vores dagligdag omkring plast og plastgenanvendelse, at den kan vi fint bruge ind i det her. Så det giver, der kommer nogle gode synergier i det. Christian? Ja, jeg repræsenterer plastindustrien, og plastindustrien er en brancheforening for de virksomheder, som enten arbejder med at producere plastprodukter. Det kan være emballager, men det kan lige så vel være byggematerialer, medicinsk udstyr, legetøj, alt muligt af plast. Og så også dem, der genanvender plast. Og hvorfor er jeg så med i det her arbejde? Jamen, det er vi, fordi at vi gerne vil rykke en dagsorden, og vi vil gerne gøre det på et fagligt grundlag. Og derfor er det vigtigt for os at byde ind med en masse faglighed omkring plast og genanvendelse og materialetyper, og få nogle nuancer med. Og så drive den her dagsorden, og der rammer vi jo en målgruppe, som vi ikke nødvendigvis normalt kommer i kontakt med, så det er rigtig, rigtig dejligt, men samtidig vil vi jo selvfølgelig også gerne hjælpe vores virksomheder til både at få deres produkter, for eksempel med genanvendt plast, ud over rampen, men også at se, hvor markedet bevæger sig hen, så det er egentlig hele det, der har været hensigten, og det har virkelig fungeret godt, så tusind tak igen til jer to. Ja, lige måde. Yes, vi hopper over i vejledningen. Jeg vil lige sige, nu hørte jeg jo Hanne sige, at der er sådan en rimelig bred tilslutning til det her webinar i dag. Og det synes jeg jo personligt er glædeligt, fordi jeg synes jo, at den her vejledning, den henvender sig til alle, der egentlig arbejder med plast eller skal efterspørge plast. Så det er uanset, om det er i producentledet, om det er leverandørledet, eller det er ordregiver, der efterspørger plast, så er den her vejledning bare et rigtig godt værktøj til at efterspørge den rigtige type af plast. Men vi kommer meget mere ind på, selvfølgelig, hvad vejledningen den drejer sig om. Og så skal vi lige have teknikken til at spille her med mus og sådan nogle ting her. Nu prøver vi lige.
Yes, det lykkedes. Jeg vil lige sige helt kort, at vejledningen er lavet således, at der er navigation op i toppen. Når man klikker på de her forskellige, nu tør jeg næsten ikke gøre det, men nu gør jeg det alligevel, så skifter de side over til de sider, der jo er nævnt op i toppen. Så det skulle være meget nemt at navigere. Ja. Som sagt tidligere, så er den her vejledning lavet til alle, altså som i alle, der efterspørger plast. Vejledningen er tiltænkt som et rigtig godt værktøj, og vejledningen er også tænkt som med mere fokus på cirkulær økonomi, så vi også får ændret vores vaner, og vi får udfordret det, vi plejer. Hvis vi skal i mål med den grønne dagsorden, så er vi simpelthen nødt til at få en ny DNA, og det er cirkulær økonomi. Og det er det, som vi egentlig gerne vil understrege med den her vejledning. Det er vigtigheden af, at vi skal altså have brudt vores vaner og til at tænke anderledes. Guiden her, det er tænkt som et opslagsværktøj, og her kan man blandt andet se, hvilke forskellige plasttyper der er. Vi kan se noget om livscyklus, noget om forbrænding og tab, og noget om fakta. Og det er egentlig bare kan så ud i den, sidde og navigere efter det behov, man har. Det er det, der gør det nemt at bruge vejledningen. Vi har tænkt det som et nemt værktøj, sådan at når I skal bruge noget viden omkring det her område, så kan I simpelthen klikke på de overskrifter, der er, i stedet for, at I skal sidde og tykke jer igennem en hulens masse materiale. Det er noget af det, vi fortaler for. Det er noget af det, som vi tænker er et godt værktøj for at komme i mål. Som jeg nævnte til at starte med, så er der langt mere inde omkring cirkulær økonomi i denne her vejledning. Det understreger denne her slide jo egentlig glimrende. Og sliden skal forstås således, at vi jo selvfølgelig arbejder med nogle verdensmål. Vi arbejder med, at vi skal væk fra den lineære økonomi, altså den måde at leve på, som vi jo har levet på de sidste rigtig mange år, nu siger jeg bare 50 år. Vi er jo nærmest alle sammen vokset op med lineær økonomi, og nu skal vi over og arbejde med cirkulær økonomi i stedet for, hvor vores materialer bliver genanvendt, enten genbrugt eller genanvendt i videst mulig omfang, indtil vi er nødt til at have noget restaffald. Det skulle gerne gøre, at vi jo ikke forbruger klodens ressourcer i det omfang, vi gør i dag. Jeg tror, alle, der er med på det her møde, ved, at vores forbrug, som det er i dag, i hvert fald herhjemme i Danmark, svarer til, at vi forbruger 4,3 jordkloder. Og et eller andet sted, så kan man sige, at det kan vi simpelthen ikke være bekendt. Altså, vores klode kan ikke følge med, den kan ikke nå at regenereres. Og derfor så er vi simpelthen nødt til at tænke på en anden måde. Når vi går ud og holder oplæg, så går vi ud og siger, at det her med cirkulær økonomi, det er vores nye DNA. Og det er sådan det er altså et ord, som er rigtig, rigtig væsentligt ind i måden at tænke på. Altså det her, det er ikke for sjov. Vi skal simpelthen have lavet den her omstilling for at lykkes. Og for at lykkes med ikke at generere de her sindssyge mængder af affald. Så det er jo også et værktøj ind i selvfølgelig det store EU-projekt, som jo præcis omhandler det. Hvis man tager nogle af de her bullet, så siger den, at vi skal bruge det, vi allerede har. Vi skal reparere det, der er gået i stykker. Og så vil jeg lige sige, at når jeg siger det, så tænker jeg tilbage på, da min mor var barn. Altså dengang, der kunne alting lade sig gøre. Altså de her gamle dyder, hvor man reparerede ting, når de var gået i stykker. Man brugte tingene så lang tid som overhovedet muligt. Man havde ikke økonomi til andet. Det er faktisk den tankegang, vi skal tilbage til igen. Hvordan kan vi i videst mulig omfang genanvende, genbruge, reparere vores produkter? Så skal vi efterspørge produkter i videst mulig omfang af genanvendt materiale, ellers så hjælper det ikke rigtig noget, vi laver cirkulær økonomi. Vi skal finde de gode alternativer til engangsprodukter, så vi ikke genererer de her enorme mængder af affald. Og så skal vi vælge den gode kvalitet. Ja, det kan godt være, at det koster lidt mere. Det gør det sandsynligvis, men hvis det har en levetid, der er langt længere end de der billige produkter, så er det jo på den lange bane en rigtig, rigtig god økonomi at købe produkter af en bedre kvalitet. Og så skal vi vælge produkter, der kan repareres løbende, og så købe genbrug frem for nyt. Godt.
det som Mette har lige forklaret her, det ved vi selvfølgelig alle sammen her, at det er sådan, vi faktisk skal have det med at sige, hvorfor er det så med i guiden? Jamen det er det jo, fordi at det er jo ikke alle, der skal bruge den her guide, der har den baggrundsviden, som vi sidder med. Så det er den her rammesætning, der ligesom er rigtig vigtig det her. Det er også vigtigt at understrege, at det er jo ikke plastik, der skal fuldstændig forsvinde ud af forbruget. Det er måden at bruge plastikken på, det er måden at vælge plastikken på, vælge en type frem for noget andet, fordi det er bedre for den cirkulære del af det. Og det er noget af det, som det her værktøj også skal bruges til. Det skal egentlig også tænkes på den måde, at vi sidder som indkøberne og sidder og siger, hvad skal er det for et spørgsmål, jeg skal stille til sælgeren, der er ved at sælge mig et produkt? Og hvorfor er det smart nok at vælge det her? Hvad er argumenterne for, at jeg går den retning? Og det er det, vi også prøver i det her, og prøver ved også at prøve at beskrive, hvad er det egentlig for nogle forskellige definitioner, vi arbejder med. Så noget af det her bliver jo også sådan lidt hvad man siger, detaljeorienteret på noget af plastikken, men det kan man jo vælge at springe lidt henover, men der er også rigtig god mulighed for at få en god basisviden det her. Noget af det, der ligger her på den slide her, det handler jo rigtig meget om, hvad er det så i virkeligheden, man sparer? Hvordan er der er et eksempel på, hvordan ser jeg det, at et plastikprodukt består af noget regenerat, altså noget plastik, der har været brugt før, altså fra PET til RPET, hvor R står for den recyclede del. Så på den måde bruges værktøjet også. Man kan altid, som Mette også sagde, hoppe tilbage og se, hvad var det så lige. Det næste her handler også lidt om produkterne. Det handler der om, hvad er det for, hvordan er produkterne sat sammen? Kan vi vælge produkter, der på en eller anden måde er designet, så det kan skilles ad? Det kender vi også fra design for disassembling set op i mange andre sammenhæng. Men det kan faktisk også betyde noget helt nede på de små niveauer. Forskellige indkøb, der faktisk tager hensyn til det her. Altså udfordrer igen sælgeren og siger, det produkt, du har der, kan, hvad gør vi med det som affald? Kan vi sortere det, så det passer ind i de nye kommende strømme, vi får? Kan vi få det... Hvis det sidder lidt sammen, kan vi skille det ad? Eller er det simpelthen bare ærgerligt, at det ender i restaffald, og derfor skulle vi begynde at kigge i en anden retning? Så her beskriver vi også lidt om, jamen, hvad er det forskellige plastiktyper, der normalt er brugt, og dem, der bliver brugt flest af, og hvilke forskellige sammensætninger, der kan indgå i dem. Ikoner dernede er selvfølgelig dem, vi alle sammen kender efterhånden, og udgangspunktet er også her, jamen, kan de produkt, når det bliver til affald, passe ned i dem her, når det engang bliver til affald. Så er der de her definitioner på nogle af de plasttyper, der ikke umiddelbart er genbrugstegn for. Altså den biobaserede plast, den er der i virkeligheden også et tegn for, men den starter bare et andet sted. Den starter jo netop med, at det er et udgangsprodukt, ikke et olieprodukt, men et restprodukt fra et eller andet. Det kan være madvarer, det kan være forskellige andre ting, altså spild fra andre stoffer, fra andre produktioner. Her har vi også valgt lige at pointere, at det handler også om, at det er anden eller tredje generations affaldsprodukter, altså det er ikke et fødevareprodukt, der kunne have været brugt som en fødevare, men fødevareaffald i en eller anden form, som man producerer de her basismaterialer af til plastikken. Så den biobaserede plast har altså det her udgangspunkt i en eller anden affaldsprodukt. Og holde op imod det bionedbrydelige, og det er her, at forvirringerne tit opstår, og som kan være rigtig svære at forklare. Nogle gange er der jo tendens til, at man siger, jamen det, man siger bare bioplast, og så er det ligesom det. Jamen er det så det ene eller det andet? For bionedbrydelig plast er en lidt anden ting i den her sammenhæng. Det, som ordet antyder, så er det jo plastik, som nedbrydes, altså som på en eller anden naturlig proces kan nedbrydes over tid, men samtidig så har det jo den uheldige egenskab, at det kan misforstås. Altså det kan misforstås, som bare kan smide det fra sig, og så ligger det et sted i naturen, og så skal det nok forgå, så gør det ikke noget. Den her pose, der står på, at den er bionedbrydelig, jamen, så forsvinder den nok. Det gør den også, men det tager altså tid. Og så er der den anden uheldige ting i det, det er, at det er altså noget rigtig skidt, når det bliver blandet i de andre fraktioner. Og den enkelte forbruger, den enkelte bruger i virksomheden eller derhjemme, vil have rigtig svært ved, når først produktet står på bordet, og man skal skille sig af med at sige, var det her virkelig bionedbrydelig plast, som jeg kan sortere over sammen med den øvrige plastmængde?
Og så sker det, at det ryger faktisk over til det andet plastik, der går til genanvendelse, som giver problemer, fordi at det ikke rigtig lader sig blande, eller det produkter, man er op med efterfølgende, får nogle skrøbeligheder på grund af den her nedbrydelighed, der bliver i plasten, eller bliver blandet ind i de øvrige plasttyper. Så det er rigtig, rigtig vigtigt at forholde sig til det her. Det er ikke udelukket, at man kan bruge det i særlige lukkede kredse, og man skal bare sikre sig, at der ligesom er også et system, der så tager det her ind igen, fordi så er det ikke så dårligt endda. Men det er en overvejelse, man skal gøre sig i forbindelse med valg af plastik. Der er tendenser til, at det rykker lidt i den ene og lidt i den anden retning i forhold til de forskellige events, der kan bruge sådan noget her, eller andre steder, hvor det bliver introduceret, og så uden at man får hele historien med. Men så vær opmærksom på det. Det er det, vi prøver at skrive her. Så har guiden også sådan lige lidt om de andre plasttyper, vi havde tidligere. Der nævnte vi de mest gængse. Man kan sige, at flamingo er jo også gængs. Ja, det er det. Men det er så mere som en emballageting. Hård PVC, vinyl, ABS er også plastiktyper, som er meget brugt i vores hverdag. Som man skal forholde sig til, hvad er det så for nogle ordninger, de passer ind i. Og der er det sådan, at rigtig mange steder, hvor vi har de her ting, og hvor I kan se, der er en understregning, jamen så er der også en mulighed for at hoppe hen og se, hvad handler det så om, så man på den måde får en yderligere vejledning omkring det, hvis man ønsker at grave sig mere ned i det. Så har vi også valgt at putte nogle produkteksempler ind. Og produkteksemplerne, det er jo nok noget af det, som du også har pænt tilgang til i din dagligdag, Mette. Det må man sige. Ja. Fordi det er jo sådan, at når vi sidder og laver udbud, og det gør vi jo, nu laver vi jo masser af som offentlig myndighed, så skal vi jo selvfølgelig udbyde nogle vareområder. Og nogle af de vareområder, som vi bare lige har nævnt her, er sådan noget som rengøringsartikler. Altså det her med, at, og det kender jeg, tror, vi kender det alle sammen, altså emballagen, der er der ikke nogen grund til at bruge ny plast til at producere emballage til rengøringsmidler. Så der kan man lige så godt bruge genanvendt plast, man kan lige så godt efterspørge genanvendt plast. Og nu ved jeg jo, Ski, I er med på mødet, ikke også Ski? Og derfor så er det her jo bare, det er jo oplagt, at alt hvad der efterspørges af emballage på rengøringsaftalerne, at det er emballage lavet af genanvendt plast. Det er bare lige sådan en opfordring. Og jeg ved faktisk ikke, om det er sådan i dag, men det kunne egentlig være interessant at vide, om det er sådan i dag. Sådan noget som møbler, det er også, det giver også rigtig god mening at anvende genanvendt plast. Jeg kan sige som et eksempel, at vi i Aarhus lige nu har lanceret en stol, som er, vi kalder den Aarhusstolen, som er indsamlet af husholdningsaffald fra Aarhus Kommune. Den stol, jeg tror nok, den kan nedsmelte 7 gange eller sådan noget. Den kan have nærmest en levetid på 100 år af det samme materiale. Og der er lidt igen det der. Hvis man nu kan lave de gode løsninger, i stedet for bare at have en stol, og når den er brugt, så bliver den smidt ud. Men hvis man kan have nogle produkter, der ryger i cirkulation, jamen det er vi bare meget bedre tjent med, i forhold til, at vi har en hverdag, der skal fungere. Og vi selvfølgelig har nogle behov, der skal indfries, det er klart, men vi kan bare gøre det på en anden måde i dag. Der er teknologien til det, og det her det er jo så bare et eksempel på det. Der er også et eksempel på kontorartikler. Efterspørger de gode materialer i stedet for sammensatte materialer, altså materialer, der sikrer, at når produktet ikke bruges længere, medmindre det er papir, der selvfølgelig er brugt i en anden henseende. Men hvis nu det er plastprodukter, der er sammensat af noget et eller andet film eller andet noget, at produkterne de kan skilles ad, så de kan affaldssorteres i de fraktioner, det er tiltænkt, så bliver de genanvendt. Hvis ikke de kan skilles ad, jamen så ender det bare som restaffald, og så bliver det brændt. Og der kender vi jo alle sammen historien. Så det her med at lige tænke over, hvordan efterspørger vi produkterne, så de giver mening, også fremadrettet, også når de skal have det næste liv, det giver rigtig, rigtig god mening. Så er der noget omkring tilbagetagning af emballager. Igen, efterspørger løsninger af genanvendt plast, efterspørger fleregangs produkter i stedet for fossilprodukter.
Det giver rigtig god mening. Kan du klikke på den der? Ja. Tom står med musen. Vi har lige lavet en side her omkring de 10 affaldstyper, og den kan vi jo sagtens have med nu, hvor vi jo ved, at den nationale lovgivning på området er, at vi alle sammen skal til at affaldssortere i 10 affaldstyper. Det gør, når vi skal til at affaldssortere i 10 affaldstyper, det er jo, at der virkelig bliver syn for sagen i forhold til, hvad er det for noget affald, vi genererer. I Aarhus Kommune, der har vi dialog på udvalgte skoler i øjeblikket, i forhold til at hjælpe dem med at komme i gang med deres affaldssortering. Det er ikke nemt for dem derude. Og vi bød ind og sagde, at det vil vi rigtig gerne forsøge at hjælpe jer med. Fordi det skaber ved at få noget dialog derude, det skaber noget bevidsthed om, hvordan skal vi gribe det her andet for egentlig at lykkes med affaldssortering? Hvad er det for nogle typer af affald, vi rent faktisk har? Gud, har vi egentlig så meget affald? De finder ud af, hvad er forskellen på at lade eleverne tage noget ansvar i forhold til at tømme affald, og lade rengøringspersonalet tømme affald. De finder ud af, at hvis det er eleverne, der er medansvarlige, så går eleverne også ind og siger, puha, hvorfor har vi så meget affald? Og netop det er sindssygt vigtigt, fordi så er det, at vi kan begynde at sætte ind og så sige, okay, I genererer meget affald. Hvad er det, I genererer meget affald på? Skal vi kigge på det? Skal vi hjælpe jer med det? Og det er det, som vi er i gang med at lykkes med i Aarhus. Vores udfordring er så selvfølgelig, om markedet har den parathed, vi ønsker. Men det er jo der, hvor vi som en stor kommune har mulighed for at gå ud og påvirke markedet. Og det gør vi i øjeblikket. Så vi håber på, at vi kan lykkes med snart og også at få nye produkter på bordet, som kan hjælpe os væk fra det her engangs, eller meget væk fra det her engangsmarked, der er. Specielt på sådan noget som mademballage, som fylder rigtig, rigtig meget ude på skolerne. Ja, og jeg kan jo også tilføje lige med det med skolerne, at jeg er jo i den heldige situation, jeg får lov at komme ind og kigge i affaldsmængderne bagefter, når det er samlet sammen, får lov at rode lidt i bunkerne. Og når jeg kigger det som på de skoler, fra de skoler, hvor den her vejledning har fungeret, og det har kørt, altså ikke selv vejledning her, men vejledning omkring at få det op at køre, jamen så kan de faktisk fint sortere det. Der er ikke det store problem i det. Der kommer rigtig meget emballage af forskellige typer, som går i den nye fraktion, altså den hedder plast og mad- og drikkekartoner. Ingen tvivl om det, men det er det rigtige, der ender der i faktisk. Og så får man så også et andet syn for sagen, det er at sige, hvad med alt det her skolen, ikke? Jamen, hvorfor er halvdelen eller mere af skolemængden, de er jo faktisk fyldt med mælk. Der er nogle ting, som der dukker op her, som så begynder at pege ind i nogle andre ressourcesystemer. Og så kan jeg sige, i forhold til ikonerne her, der er sammensætning, det er jo sådan, det er i Aarhus på landsplan, ligner det rigtig meget mange steder, andre har det lidt mere detaljeret. Men det er den løsning, vi har valgt, og som rigtig mange andre også har valgt. Og så til den anden side omkring affaldshierarkiet. Affaldshierarkiet er jo efterhånden vil være et kendt redskab. Den tager jo egentlig udgangspunkt i vores affaldsbekendtgørelse, hvor det står nævnt på samme vis som her. Vi bruger den rigtig meget til at skabe de her forståelser, både ved indkøberen, men også hos de her elever på skolen og andre steder, hvor vi tager rundt i administrationerne. Så den tanke om, at sige, kan vi blive helt op over den øverste streg, eller i den første ramme, hvor vi skaber nye vaner. Nye vaner handler også om, at man sætter sig ind i, jamen, hvad er det, der er muligheder for? Hvad kan jeg gøre anderledes? Det er den tanke, der er der. Og så er selvfølgelig det, har vi allerede noget, vi kan genbruge? Ja, I kender det sikkert alle sammen i hierarkiet her, så jeg tror ikke, jeg skal trætte jer med så meget mere, men jeg vil bare sige, det virker faktisk. Altså, det giver en forståelse, sådan en simpel figur som den her. Så derfor har vi også valgt at tage den med her. Og det var sådan set det, som der også står i fanen. Det er jo tanken, at den her guide, den kan man bruge, som man har lyst. Den er tilgængelig, hvor end det måtte være, i de her, altså frit tilgængelig. Det er ikke noget, man betaler for på nogen måde. På plastikindustriens hjemmeside ligger den, på Aarhus Kommunes plastikstrategi side ligger den, og nu ligger den også spredt ud via projektet her. Så det er egentlig bare med at tage fat i den, og vi er meget åbne over for feedback af forskellige arter, også i debatten herefter,
men også i hverdagen ellers. Den skal helst ikke fylde meget mere end det her, fordi så bliver den for tyk. Så bliver den ikke brugt. Og vi kan se, så den, i det format, den er, har den jo været testet på, i jeres indkøbsafdeling med det, op til flere gange, det er dagligdags værktøj efterhånden, og det fungerer. Mm. Det kan godt aflede nogle nye spørgsmål, men så har man allerede begyndt at tage stilling til sagen, og det er jo det, der er meningen med det hele. De sidste to faner, faktor 1 og faktor 2, er lidt mere specifikt, jamen, hvad er en PP-plast, hvad er en P, og hvad er de andre plasttyper, som vi prøver at forklare her, i hvilket sammenhæng ser man dem, og hvordan kan de bruges. Og det er samme for den sidste fane, og det er så her også, hvis man har lyst til at grave sig lidt længere ned, så er der fyldt med links, hvor man kan blive hjulpet på vej til at måske kunne gøre sig selv til lidt en specialist på det her område. Så med de ord tror jeg faktisk, at det var det. Det var det. Ja. I hvert fald i forhold til præsentationen af vejledningen. Super, super, super spændende at høre. Og super, synes jeg, inspirerende med den der meget pragmatiske tilgang. Fordi det er jo, altså jeg tænker, kort vejledning, nem at slå op i. Altså det der med at kunne komme videre, det tror jeg i hvert fald personligt på, er noget af det, der er rigtig meget brug for. Så super, tak for et meget spændende oplæg. Jeg tænker, at folk måske lige har brug for 5 minutter. Der er ikke så meget i chatten. Min gode gamle professorven fra Aalborgs Universitet i København har lige en lille ting, han gerne vil sige. Men ud over det, så synes jeg lige, I skal have lige 2 minutter til at tænke, hvad var det egentlig, I hørte her? Hvilke typer spørgsmål kan I have ud fra den position, I måske sidder i? Altså, er der noget, I gerne vil have uddybet? Nu sidder der 3 kloge mennesker her, som er klar. Så vi giver den lige sådan en lille tænkepause ind til 10:40. Og jeg lige får lov til at se på, hvad vi er særligt interesseret i. Ja, skal vi ikke gøre det? Men tak for nu i hvert fald. Vi vender grusomt tilbage lige om lidt. Ja.
Yes. Så er vi glade tilbage. Jeg skal lige se, om Tom og Mette og Christina også er der. Yes, det er I. Yes. Det er godt. Jeg tænker, før vi lige går i gang med chatten, fordi nu er der tikket nogle spørgsmål ind. Men Christina, du fik ikke mulighed for at sige så meget, og det ligner der jo egentlig ikke er noget, du vil tilføje. Nej, jeg synes, det blev gjort så godt. Så medmindre der er nogle direkte spørgsmål, så behøver jeg jo ikke sige noget. Nej, det er rigtigt. Så kan du spare din stemme. Det er jo nok at arbejde med. Der er kommet forskellige typer af spørgsmål. Jeg tager lige fat i et fra Jeppe, som siger, tak for et spændende oplæg. Har I erfaringer med indkøb og brug af flergangsemballager på mad- og måltidsområdet? Og før I får lov til at sige det, så vil jeg lige reklamere lidt. Det er også Mette, der har gjort mig opmærksom på det, eller også vil du måske reklamere, Mette. For den, der er lavet en indsats mellem KKR i hovedstadens kommuner. Jeg læser lige op, som Gladsaxe faciliterer, flankeret af Københavns Kommune og Gate 21. Og de har fokus på markedsdialog og håber på, at der kommer en test af genbrugelige med emballage. Og det jeg gør her, fordi jeg har snakket med Line og med de andre, som er involveret i det her projekt, som er mega spændende og jo relevant for rigtig mange af jer, det er, at når jeg sender en opsamling ud til jer, så sender jeg det her link med, så I kan orientere jer. Og Line har også lovet mig, at når de engang er længere fremme med projektet, så vil de sandsynligvis også godt optræde for os her. Vi har i hvert fald prøvet at lokke hende til, så det håber jeg, at vi senere på året kan præsentere et separat webinar omkring emballage til det, du spørger om, altså flergangsemballage til med- og måltidsområdet. Har I noget at supplere med der, Christina og Tom? Mette? Ja, jeg kan sagtens supplere med noget. Ja, kom. For det første, det projekt, du omtaler, det blev jo egentlig sat i søen ved, at vi i Aarhus Kommunes plaststrategi indledte et samarbejde med vores, indledte et samarbejde i CU-team med vores takeaway-indsats, som jo arbejder med at få udfaset alt det her engangs takeaway, som jo faktisk fylder, jeg tror de seneste tal opgjorde, at det fylder 45% i bybilledet i affalds, altså at det der bliver affaldssorteret. Så 45% det er takeaway. Vi opstartede en dialog i forhold til en meget stor madleverandør, som leverer mad ud til sarte borgere, eller svage borgere, og de producerer alt på engangsemballage. Altså vi taler alt. Og det vil sige, at vi taler faktisk om, at vi får mulighed for at påvirke noget, der svarer til 2-cifret millionbeløb i antal styk af mademballage ved at prøve at arbejde med det, ved at se, om vi kan finde nogle bedre løsninger, altså nogle flergangsløsninger. Og vi havde et indledende møde, Simon og jeg derude, og så kan man sige, hvorfor skulle de være interesserede i det, fordi det er jo mega, mega dyrt for dem. Men som situationen er i øjeblikket, så er det, at engangsemballagepriserne, de stiger bare derudad. Og de bliver ikke billigere, i hvert fald ikke, når man ønsker en anden adfærd, også fra EU's side. Og det betyder, at break-even er altså rimelig kortsigtet i forhold til at overgå, i forhold til investeringen på flergangsprodukter. Og det vil sige, når de produkter, de så er tjent hjem, så bliver leverandøren jo egentlig bare ved med at generere et kæmpe overskud, fordi de ikke ligger og køber engangsprodukter hele tiden. Og det er motivationen fra leverandørerne. Og det vil jeg bare opfordre til, at man ligesom griber fat i, som med noget indledning til noget dialog. Fordi økonomien, altså lynhurtigt, så siger leverandøren, men det kan vi ikke, det er alt for dyrt, det er det ene og det andet. Men det er det altså ikke. Det er ikke økonomien, der spænder ben for det her længere. Det er det simpelthen ikke. Må jeg lige supplere lidt mere? Jeg vil bare spørge dig. Altså, du må meget gerne supplere lidt mere, men har du noget på det med det, som jeg eventuelt kunne sende med ud? Eller? Lige nu der pågår der, nej det har jeg ikke, lige nu der nej. Pågår der dialog med blandt andet Gentofte Kommune og andre kommuner, også i forhold til om Gate 21 kan tage projektlederrollen.
Fordi ja. det er et kæmpe, kæmpe projekt. Uanset hvor meget vi gerne vil, Simon og jeg, så det kan vi simpelthen bare ikke. Men jeg har foreslået Gate 21, fordi jeg jo ved, at projektet her bruger Gate 21. Så det var egentlig meget dårligt, det jeg tænkte på i den sammenhæng. Du skød også lige et link afsted, gjorde det, ikke? Ja. Jo, jeg prøvede... Jeg prøvede lige at finde linket til vejledningen. Jeg håber den. Jeg tror man selv skal ind og downloade den. Jeg kunne ikke få lov til at hente den og dele den med jer. Men og i forhold til det andet, så jo, lad os endelig tale videre om det. Det er jeg helt sikker på, at jeg har gode kollegaer, som meget gerne vil give et skud på det. Ja. Så det, men det er jo fedt, hvis der i det her forum er interesse for det, så kan vi jo netop stable et godt projekt på benen. Mm. Udover det, så kigger vi på mademballage i Aarhus Kommune også, hvor vi er i gang med. Vi har lige søsat det første pilotprojekt ude på et af vores folkehuse, som jo er tidligere, det hedder det lokalcenter, hvor der er tilknyttet noget café, og det der, den der café sælger mad ud af huset, og der er vi lige faktisk i, hvad er det i dag? Ja, torsdag. I går er det startet op, det der pilotprojekt, hvor de serverer på flergangsemballage. Altså vi får testet noget flergangsemballage, hvor vi får nogle tilbagemeldinger på, hvad er godt og hvad er skidt og hvad er udfordringer osv. Og der har vi arbejdet. Vi arbejder med tilgangen som adfærdsdesign, hvor vi simpelthen går ud og laver barriereanalyse. Vi interviewer nogle medarbejdere, vi interviewer nogle borgere. Og så finde ud af, hvad er det for nogle barriere, vi skal have imødekommet for, at det her det kan lykkes. Og der er vi der nu, hvor vi lige har startet det her pilotprojekt op. Så vi altså stille og roligt, og ude på skolerne også, der er en enorm interesse for det. Så det kommer. Det gør det helt sikkert. Og jeg har lige opstartet noget dialog med Abena i forhold til, at jeg synes også, at Abena skal komme på banen. Jeg ved, jeg inviterede lige Leila med til det her møde, Leila Seidenfarten, men hun kunne desværre ikke. Men jeg synes, at Abena, om nogen, må komme med her på beatet i forhold til at få en andel i, for det her, det kommer til at ske, det gør det. Der er både økonomi i det, og der er alt muligt fornuft i det, så det kommer til at ske. Så det skal vi bare have. Vi skal have nogen af os store, skal lige presse lidt på... På vores leverandører, så de tager fat i producentledet og oplever, at der er en efterspørgsel på de her produkter. Fordi det er noget af det, som Christina sagde i går, da vi snakkede om det, det er, at producenterne, de producerer jo det, der bliver efterspurgt. Ja. Og de går ikke på den måde ind og forholder sig til, nej, om det er engangs eller fleregangs. Men hvis der er en efterspørgsel på nogle produkter, så producerer de det. Men hvis nu vi kan prøve at påvirke dem lidt til at gøre noget andet. Det kunne bare være mega fedt. Så det er noget af det, vi rigtig gerne vil i Aarhus. Mademballage fylder sindssygt meget. Hvis jeg lige må tilføje til den kommentar. Min videre kommentar var, at det næste led i kæden, og det der, at der skal ske noget, er jo infrastrukturen. Så det, der er behov for, er selve indsamlingsledet, om det så er genbrugsløsninger, men i og for sig også er løsninger til genanvendelse. Så man kan få det tilbage i en god fraktion. Så og i det led, altså ledet, hvor man siger, nu vil vi gerne sætte en forretning op omkring det her, og nu vil vi gerne lave noget infrastruktur. Det er ikke emballageproducenterne, der sætter det led op. Det gør nogle andre, nogen som synes, det kunne være fedt at arbejde inden for det her felt. Og med det for øje, jamen så dem, som er emballageproducenter, jamen så hvis det her led efterspørger genanvendt materiale, så kommer de med det. Hvis de efterspørger noget, der er designet til genanvendelse, så er det det. Hvis det er genbrugsløsninger, så er det det. Så det er den pointe, jeg vil have med omkring det, fordi jeg blev spurgt lidt til, hvorfor får vi ikke emballageproducenterne til at gøre noget andet? Så siger jeg, jamen hvis markedet efterspørger det, hvis der er nogen, som har en infrastruktur, og siger, vi vil gerne det her, så vil de også gerne producere det. Men der er bare flere led. Der er bare flere led i den kæde, fordi at vores emballageproducenter kommer ikke til at lave alt muligt infrastruktur og starte små forretninger op omkring genbrug af kaffekopper, for det er ikke det, at de er dygtige. Nej. Men det kunne jo også være, at det er der, hvor vi skal udnytte, at vi har et mega godt samarbejde, Christina. Når vi går i gang med det her, kunne det være, at vi skulle tage fat i dig i forhold til, hvad for nogle producenter kunne være interessante at opstarte noget dialog med. Ja. Og så ligesom gør noget i fællesskab. Altså, men det er jo sådan nogle, det er jo de der modeller, vi må prøve at kigge ind i og se, hvad er mulighederne.
Ja, jeg kan måske tilføje til det. Vi har jo i nogle år haft en meget specifik designguide i plastindustrien på plastemballage, og den er ved at blive revideret nu her. Og et af de elementer, der også udvikles på i den, er også det her genbrugselement, altså hvordan designer man emballager til genbrug, fordi der er også rigtig mange hensyn, man skal tage i det. Hvordan bliver de rene nok til den næste bruger? Hvordan bliver de noget materiale, som ikke bliver grimt at se på i længden? Og altså alt sådan nogle ting, sådan, så de med fordel kan cirkuleres mange gange på en sikker måde. Det skal også være sikkert at bruge sin cremer og spise sin mad og sådan nogle ting. Så det prøver vi også at arbejde på. Mm-hmm. Super. Super spændende. Kan I mærke det? Altså det her, det giver jo rigtig god mening, synes jeg. Her kan vi jo etablere 100 grupper på tværs, og simpelthen, altså det her kan trækkes noget. Det er skide. Det er super godt. Der er kommet et spørgsmål ind omkring, om I også har arbejdet med engangs- eller flergangskopper, som hænger lidt sammen med det, vi lige har talt om. Har I nogle erfaringer på det? Ellers har vi nogle erfaringer i Region Midtjylland, i hvert fald i vores indkøb og Medico, jeg lige kan sende med ud og dele. Men jeg ved ikke, om I har Tom og Mette. Ja, det har vi. Vi er gået væk fra engangskopper i vores administrative bygninger. Og så er vi overgået til porcelæn. Jeg kan huske, der er blevet lavet en rapport. Jeg kan bare ikke huske, hvem delen der lavede det. Var det Miljøstyrelsen eller andet? Eller var det Region Midt engang? Det var Miljøstyrelsen sammen med Region Midt. Men det er jo fantastisk. Ja, men så kan vi jo ikke ramme bedre. Og vi gjorde simpelthen det, at vi besluttede os for inde på Aarhus Rådhus, at vi arbejdede sådan lidt, vi begyndte at arbejde med det her klima. Og så arbejdede vi lidt efter princippet at feje for egen dør, før vi sådan ligesom kunne gå ud i vores egen organisation og pådutte dem og gøre nogle tiltag. Og faktisk det allerførste tiltag, vi gjorde, det var at udskifte alt det der engangs til noget flergangs. Og få systemerne op og køre internt. Og det er sådan, det er i dag. Vi forbruger ikke alle de der engangsprodukter. Vi har også et princip, der hedder vand uden plast. Så vi køber ikke engangsflasker. Altså, da jeg startede i Aarhus Kommune, der var ikke alle de der flasker. Og så var der nogen, der fandt ud af, at kæft, det er smart med de der halvliters flasker. Og så kan man sætte logo på, og man kan det ene og det andet. Men det er jo fuldstændig sindssygt, hvad der bliver brugt, bare for at drikke noget vand. Altså, så der bruger vi modellen, der hedder hæld vand op i en kande, og så brug de her glas, det er så drukket det vand her, men det er sådan, vi arbejder. Ja, og det er også sådan, vi forsøger at påvirke vores brugere decentralt, og de er heldigvis meget interesserede i den grønne dagsorden. Så der arbejder vi sammen med den afdeling, der hedder Klimavenlig Arbejdsplads, og så har vi et samarbejde der. Over i CEO-teamen i forhold til at få foretaget nogle ændringer. Super. Så er der ligesom tre typer af spørgsmål. Den ene, den går lidt på skoleområdet, og den anden, den går på sådan landbrugsplast, og så er der noget omkring de 10 fraktioner. Men jeg tænker, at Dorte, du er med på banen. Vil du ikke stille dit spørgsmål? Fordi jeg ved, du også arbejder med skoleområdet. Jo, jeg blev bare nysgerrig på det, som du fortalte om, Mette, at og Tom også, at I også hjælper skolerne i gang, og det her med at engagere eleverne i det, det er meget nysgerrig på den vejledning, eller hvordan I har struktureret det arbejde. En ting er at lave en vejledning, men hvordan griber eleverne det så, og hvordan folder det sig ud på skolen, det er meget nysgerrig på at høre lidt mere om. Det gør vi faktisk ved, at det hele starter med, at vi først spørger nogle skoler, om de frivillige er interesseret i at deltage i sådan et forløb, hvor vi prøver at få det her introduceret. Og så er der selvfølgelig nogen, der melder til, og det er dem, vi så går ud og laver et samskabelsesforløb sammen med, hvor vi omkring det her samskabelsesbord sidder med skoleledere, elever, rengøring, servicefolk, altså pedellerne, og hvem der ellers er interessanter i det her. Og laver så faktisk et setup, hvor vi siger, hvordan løser vi så det her på jeres skole? Det vi har med der, efter vi har gjort det nogle gange, så begynder vi at have erfaringer med fra andre skoler og sige, sådan kan det faktisk lade sig gøre med den her beholdertype på den måde. Men så er der stadigvæk forskellige tilgang til det. Der er nogle skoler, der siger, at det her det er rengøringsjob og bærer alt det her ud. Andre skoler siger, nej, det er et duksejob. Og der indtil videre, så kan vi sige, at duksejob er det, der fungerer bedst. Men det, der kommer ud af det her, det er jo, at vi danner nogle modeller
for skoler, for institutioner, for administrationer, plejehjem osv. Og så laver vi faktisk et færdigt stykke vejledning, som man så deler ud. For vi kan ikke nå rundt på alle 650 institutioner i Aarhus på den her måde. Så det bliver simpelthen en pakke, man får med et forslag til, hvordan man løser opgaven. Så det har været den måde, vi gør det på. Tusind tak. Det var lige præcis det der med, jeg synes, det er enormt spændende det her med, at arbejde samskabende som udgangspunkt for de scenarier eller de muligheder, der så er. G21 arbejder lige nu med plast på hospitalerne i Region Sjælland, hvor der også skal foldes en affaldsstrategi ud. Så jeg tænker, der var måske noget inspiration at hente der, ligesom at Lea og jeg lige nu har gang i flere forskellige uddannelsesprojekter, som også på en eller anden måde handler om den her sådan, demokratiske deltagelse i forhold til elevernes engagement i arbejdet. Så det er super inspirerende at høre, hvordan I har. Så jeg er meget nysgerrig på, hvis man kunne få adgang til noget materiale, men det kan vi bare skrives videre. Det eksisterer ikke helt nu, men det er i sin opbygning. Samskabelsesmateriale eksisterer, ja. men vores anbefalinger eksisterer ikke nu. Det er det, vi begynder. Nu begynder vi at have så meget erfaring, så vi kan begynde at sammenfatte i noget anbefaling. Jeg vil lige sige, Emma Bøh, der er med på det møde her, hun er vores top-tunede affaldsekspert, som er 100% på det her projekt med indendørs affaldssortering. Og det kører bare mega godt. Men jeg vil sige, at det er faktisk samskabelsesprocessen, der gør hele forskellen her. Mm-hmm. Fordi de finder ud af, at vi kommer ud og faktisk hjælper dem. Og de gør opmærksom på, hvad ser de af udfordringer, hvad ser de af muligheder. Og så ud fra det skitserer vi jo den her barriereanalyse, som vi jo også omtalte før som et glimrende værktøj. Og det er bare det, der skal til for at komme i mål. Mm. Altså, fordi her er det jo både noget med skraldespanden, det er også noget med processer, det er noget med tømning, og det er noget med ansvar. Det er alt muligt. Og så er det vigtigt lige at pointere, at vi sidder ikke og skal lave en Aarhus-model. Og det er også det, vi gør opmærksom på, når vi kommer derud. Vi får inspiration fra de steder, hvor de er godt i gang. Altså Københavns Kommune har vi søgt rigtig meget inspiration fra i deres materiale, og Emma har også haft møder. Emma og Tom faktisk havde møde her forleden med dem. Og det er sindssygt vigtigt for os, at vi skal ikke ud og lave en Aarhus-model. Vi skal bruge noget af det, der findes i forvejen. Også i vores undervisningsmateriale og alle de her ting. Men altså, samskabelsesmødet er bare virkelig et godt værktøj. De føler, de bliver hørt. De føler, at vi gør det her sammen. Og det er det, der gør den store forskel. Og de får også vejledning her, stå i hånden, altså på administrationsniveauet. Så de får også den tilgang til det. Super. Så har jeg nogle Maria M. Og jeg har ikke fået et billede på dig, hvis du kan. Fordi du har spurgt en hel, du spørger ivrigt efter det der med fleregangskopper. Fordi I er i gang med at lede efter dem. Ja. Jeg kan desværre ikke sætte et billede på. Nå, okay. Kan du ikke, så må du lige selv formulere dit spørgsmål. Jeg kan se, at Thomas er i gang med at hjælpe dig, men lad os lige høre. Ja, tusind tak, Thomas. Jamen, vi er jo selvfølgelig også ved, ligesom I fortæller i Aarhus, at udfase engangsservice her i Gentofte Kommune. Og mange steder, der er det jo bare at gå over til porcelæn, og det har vi jo masser af gode løsninger på allerede, men det duer altså ikke alle steder. Der skal være mulighed for, at man kan have en sommerfest ude på en flisterrasse, uden at børnene skal kunne få glasskår i fødderne, hvis de taber kopperne, og så videre, ældre mennesker, og på handicapområdet. Der har vi brug for nogle plastikløsninger, og det er lidt en jungle, fordi vi vil jo gerne vælge, som I også har været inde på, det rette plastmateriale, og har egentlig lagt os fast umiddelbart på PP. Men jeg synes ærligt talt ikke, der er sådan det helt store udvalg i vores indledende research, i hvert fald på Google, i forhold til, at vi både skal have noget, der har hank, og noget, der ikke har hank, og det skal også være pænt, og det skal kunne vaskes op på en god måde, osv. Så det var egentlig i virkeligheden bare derfor, at jeg tænkte, at det her forum kunne det være, at der var nogen, der kendte nogle gode leverandører, som vi kunne tjekke ud. Ja, og man siger, det bringer mig til lidt en pointe, og det, du skal nok komme videre også, men det der også ligger i vejledningen her, jo flere der bruger vejledningen, jo flere der stiller spørgsmål til deres leverandører fra forskellige vinkler, jo bedre kommer leverandøren med løsningerne, jo nemmere kommer vi til det. Så det vil jeg kun appellere til hele forsamlingen her også, fordi Maria, du er ikke den eneste, der har den problematik. Det er der rigtig mange andre, der har også. Og jo flere, der tilspørger til det, eller går ind og siger, at vi kunne godt tænke os, så er der nogen, der flytter sig.
Jo, og min pointe fra før, altså hvis man har nogen, man plejer at købe kopper af, altså så prøver også at høre, om de er interesseret i noget udvikling inde på det område. For det kunne lige præcis være sådan nogle konkrete efterspørgsler, som gør, at der kommer endnu flere producenter med ombord, som godt kan se, at der er en stærk og god mulighed i det her. Jeg kan da lige nævne, at vi i øjeblikket er meget i dialog med Olof Brøndum. Det er jo en skiaftale. Så den er de fleste nok på, og jeg der sidder her, i forhold til at finde nogle andre løsninger på nogle af de her engangsprodukter. Og de er altså meget, meget velvillige til at søge mulighederne. Jeg så noget kop noget fra ham i går, tror jeg det var. Forgårs, sådan noget. Så jeg vil da opfordre til at prøve at tage dialog med dem. Ja, tusind tak. Der er en, der siger et eller andet, vi ikke kan høre. Det er måske med vilje. Nå, det var det, jeg ville sige. Ja, det er godt. Der er forskellige andre spørgsmål i chatten, som stikker lidt i forskellige retninger, så dem tager vi lige en af gangen. Nu tror jeg, at det er dig, Stig, der lige vil korrigere lidt på affaldshierarkiet. Vi har jo, hvis du er der stadigvæk, er du det? Nå. I hvert fald sagde Stig Hirsbark, skrev han i chatten, at affaldshierarkiet i Vist var ikke helt korrekt. Og det er jo rigtigt, man kan jo godt tilføje noget. Jeg synes bare, det var meget... Kan I høre mig nu? Ja, nu kan vi høre dig. Jamen, det er fordi, jeg kører bil. Det var meget fint indlæg, det vil jeg i øvrigt sige tak for. Men jeg synes, I skal bruge ministeriets affaldshierarki, fordi det, vi har forebygget, det hedder faktisk forberedelse til genbrug. Og det er noget andet end genbrug, og det er jo en del af hele den her diskussion om, hvornår kommunen må og ikke må. Så jeg synes, det er bare at sige, få lige det på plads, fordi det er ikke helt korrekt i forhold til den virkelighed, man har på lovgivningen. Det er rent praktisk. Okay. Jeg er klar over det med forberedelse til genbrug, men det kan nogle gange også være lidt et, hvad er det så, der ligger i det? Og derfor har vi faktisk valgt det andet her, men jeg vil gerne tage det til overvejelsen. Med på, hvad du mener. Ja, jeg tror, at Stig vil i hvert fald... Ja, det er mere fordi, så nogen... Ja, det var egentlig blot det, så vil jeg, nu når jeg har ordet, sige, at det, som Christine Busk refererede til med genbrugssystemer, som jeg også skrev, at der ligger hunden begravet, fordi det er jo der i realiteten, nogle af problemerne både ligger for Aarhus og for København, at infrastrukturen skal jo være markedsmæssigt neutral, og vi snakker pantsystemer, så der bliver altså nogle ting, der skal på plads mellem kommunerne, og også i forhold til, hvad der sker i min sted, efter min opfattelse. Men ja. I øvrigt støtter jeg ideen. Det er godt. Tak, Stig, og god tur. Tak. Jo, tak. Ja, hej. Hej. Det kan være, at du ser noget landbrugsplads, som Tina K. har spurgt til. Jeg ved ikke, om vi har været i nærheden af det. Må jeg lige sige på landbrugsplads, der er faktisk noget, man har beskæftiget sig meget med på Bornholm. Vi har blandt andet haft en af vores studerende, som nu sidder i Energistyrelsen, som har beskæftiget sig med det sammen med landbruget derovre i forhold til genanvendelse og snakket med Annette i Landbrug og Fødevare, så prøv at kontakte David på BOFA. Han har noget på det. Okay, men David kender vi rigtig godt her i projektet, så vi er lige fat i. Jeg sender lige noget med ud i linket, så Tina K. omkring, hvad David kan fortælle. Fordi det er dig, der har spurgt om det. Godt. Så er der en, der har spurgt omkring. Nu skal jeg lige ned i chatten. Måske lidt forsigtigt er det ikke det rigtige forum, men hvordan er det lige, vi gør med de der 10 personer? Må jeg tilføje i forhold til landbrugspladsen, fordi at et af de steder, der også bliver lavet noget på landbrugsplads, er i Sverige, har de arbejdet en del med det. Vi har en virksomhed, den ligger på Fyn, den hedder Trio World, men den er svensk i det hele taget, men ligger også på Fyn. Og de har også en indsats sammen med en anden virksomhed, som jeg ikke lige kan huske navnet på lige nu, som i Sverige, hvor de prøver at gå rigtig meget ind i det her med landbrugspladsen og få den indsamlet og genanvendt. Så der er i hvert fald også noget at hente hos dem. Ja, fint. Og der sker lidt udveksling i chatten. Jeg prøver lige desperat at følge med, men jeg kan se, at der er
lavet et link mellem Camilla i G21 og Maria omkring at finde produkter omkring fremtidens flergangs medicinbæger i plads, så der sker ting og sager her, udvekslinger af ting og sager. Så har Lene spurgt, Lene, kan du selv, vil du selv stille spørgsmål? Du sidder i Business Skive. Ja, hej. Det var sådan rent nysgerrigt, også fordi I snakker indkøb. Så tænkte jeg bare, hvordan man kunne være med til at skabe det her paradigmeskifte bevægelse aktivt i forhold til, når man lavede udbuddene til leverandørerne. Jeg har selv siddet på den anden side i mange år og leveret ind til børnehaver og institutioner, hvor vi især på legetøjsområdet egentlig havde en mega god dialog, branchen og kommunerne eller dem, der lavede udbuddene imellem, hvor man rent faktisk gik ind og spurgte branchen, hvad er det, I kan levere inden for det her område nu, for eksempel i plast, i træ, emballage og alle de her ting. Og så bød man ind med det, og så lavede man egentlig udbuddene, efter at der også var en gevinst for leverandøren i at levere de her ting, netop fordi, som du selv sagde til at starte ud med, leverandørerne, producenterne, de producerer det, der bliver efterspurgt. Så hvis det i udbuddene er 51% pris, jamen så producerer de og lægger det ind i udbuddene, som dækker det. Så jeg tænker, har jeg haft nogle overvejelser om hvordan man egentlig kan være med til, som I siger, partnerskab, samarbejde omkring det her, for netop at sætte den her bevægelse i gang? Jeg synes, det er et rigtig godt spørgsmål. Jeg tillader mig at svare på det, eller i hvert fald forsøge at komme derhen af. Jeg sådan lige mine første tanker, når du stiller det spørgsmål, så tænker jeg igen Ski med deres enorme volumen. Der er det bare dem, der vil være rigtig gode til at efterspørge de rigtige produkter her i forhold til den grønne dagsorden. Og jeg tænker, at markedsdialog er jo et sindssygt godt værktøj i forhold til at finde ud af, hvad sker der i de forskellige brancher. Og netop at have det helt grønne med på dagsordenen her. Når vi arbejder med udbud i Aarhus Kommune, så er den her vejledning en del af vores procesguide, og en del af de værktøjer, som vi benytter forud for markedsdialog. Altså, vi gør rigtig meget ud af at have markedsdialog. Vi har også en bæredygtighedskonsulent ansat, som er med ind over hver enkelt udbud, der hvor man vurderer, at der kan være noget grønt, i forhold til, er der sket noget nyt på området, hvad rører sig, hvad kan vi opstarte noget dialog omkring her, i forhold til, hvad markedet kan honorere. Så jeg synes, du rammer noget helt essentielt, fordi det er det, der skal til for at flytte efterspørgselen. Og så vil jeg sige, på legepladsområdet, der synes jeg jo også, der er fantastiske tiltag fra blandt andet Kompan i forhold til legepladser lavet af noget genanvendeligt materiale, eller jeg tror måske endda det er indsamlet materiale eller sådan noget lignende. Det er indsamlet hospitalsplast. Ja, fordi der står noget op i Randers, ved jeg, en legeplads deroppe, der vist er indsamlet af noget hospitalsplast. Og sådan nogle historier er bare mega gode, og det er bare sådan noget, vi skal have meget mere af. Jeg ved også, at vi har et pilotprojekt i Aarhus med, at vores daginstitutioner indsamler plast, der ryger tilbage til Dantøj. Og det må man jo ikke nævne i offentlig regi, at det er Dantøj, men det gør de altså, det kan jeg sige her. Og så samler de deres brugte materiale ind. Det er så kun Dantøj, legetøj. Det er også det, der egentlig er mest af. Det er ikke Dantøj, der er leverandør til Aarhus Kommune. Det er Dantøj, der er producent. Men så ryger Dantøj, legetøj tilbage til Dantøj, og så genanvender de det til nyt legetøj, som bare ikke lige har de klassiske farver, men så ved vi alle sammen hvorfor. Og det er sådan noget, der vil være genialt at have med inde på vores skiaftaler, hvis det er skiaftaler. Det er det mest jo efterhånden. Sådan at det er de produkter, der bliver købt. Det behøver ikke at være den her lille scooter i de der totalt originale farver, der er rød, gul og blå, eller hvad det nu er. Det er helt fint, at det er i andre plastnuancer, men det er samme funktion. Og så få efterspurgt, at det er noget genanvendt materiale, fordi det begynder altså bare at kunne lade sig gøre. Så jeg tænker efterspørgsel, efterspørgsel, efterspørgsel og dialog. Hvis jeg lige må kommentere en gang til det, så siger jeg, og det er nemlig fuldstændig rigtigt, på udbuddene på legetøjet,
der ændres vægtningen så også, fordi at man vil det her. Ja. Så det er jo så, som jeg selv pointerede, det der med, at jamen, man byder jo ind med det, man tænker, man vinder ved. Og hvis det er sådan, det vigtigste, det er altid af prisen, jamen så er det det, man byder ind med. Så jeg tænker paradigmeskifterne sådan, man kan jo godt hjælpe en bevægelse ved at tænke anderledes i de ting, også så vi virkelig kan få noget af det her ind, både i børnehaveinstitutioner og skoler og alle mulige andre steder. Jeg er fuldstændig enig med dig, fordi hvis prisen vægter 51%, så er prisen også udslagsgivende i forhold til udbuddene. Og det er bare der, vi er nødt til at rykke os, og det er også der, skier nødt til at rykke sig. Fordi, altså jeg må indrømme, jeg har en holdning, og jeg taler bare for mig selv, men jeg har den holdning, at hvis der er leverandører, der byder ind på store skiudbud, så byder de sgu ind for at vinde det her udbud. Så byder de ind med deres bedste pris, uanset hvordan tildelingskriterierne de er fordelt. Og det vil sige, at man kan sagtens lægge mere af de grønne elementer ind som tildelingskriterier, sådan at det er det, der vil være udslagsgivende i stedet for. Netop også for at signalere, hvad det er for en retning, vi ønsker. Det synes jeg kunne være sindssygt interessant at arbejde med. På ski. Godt. Super. Christina, har du noget, du vil tilføje i forhold til bevægelsen? Nej, ikke yderligere end det, der blev sagt. Der er jo blevet sagt mange gode, kloge ting. Så, ja. Og så jo, selvfølgelig, altså, jeg ved jo også, jeg kan måske genbekræfte det, I lige siger. Altså, vi har jo også virksomheder, som siger, jamen, vi vil rigtig gerne gøre noget grønt og omstille og alt muligt andet, og der er også rigtig mange af dem, som har, nu ser vi for eksempel, den grønne emballage. Det kan være, at der er en øre eller tos forskel her til at starte med, og i snævre tider, så bliver den grønne løsning vel fra, fordi den er en lille smule dyre. Så de fleste har en eller anden form for grøn linje, grøn produktion, grøn et eller andet. Men det kan godt være den, som til at starte med, inden den op i fuldblåen produktion, er en lille smule dyre. Så hvis man vil have det udviklet, så bliver man nødt til at være, altså vælge og ville det, og være en mover på det. Ja. Altså jeg vil også tilføje, at da vi arbejdede med plastprojektet på Aarhus Universitets Hospital, så kiggede vi også på forretningsmodeller, altså det der med, hvad koster det mere at købe noget ind, og nu ved jeg godt, det ligger i forskellige afdelinger, men det var ret interessant at se, hvad koster det mere at købe noget ind, som egentlig faktisk kan genbruges, i forhold til det, der koster at bortskaffe noget plads, som ingen vil aftage. Altså, man kan sige, det der samlede regnestykke, det gav også nogle billeder, at hvis vores plastik genoparbejder ikke vil aftage plasten, så skulle vi jo ligesom betale for at komme af med den. Så altså, hvis man kigger på hele systemet, og vi var næsten ved at få systemet hos os til at se på en samlet værdikæde, det lykkedes ikke helt, men det var i hvert fald interessant at se, hvordan forretningsmodellen egentlig tippede, når man kiggede på hele værdikæden i det. Yes. Flere, der er lige en kommentar, fordi jeg tænker, at nu tager jeg lige et par spørgsmål, og så tager vi lige 2 minutter til hjernen, fordi det er så spændende at høre på, at man ikke kan nå at tænke, hvad vil jeg gerne spørge om. Og så tager vi lige de sidste spørgsmål til sidst. Men der er lige et spørgsmål fra Sissel. Hun skriver forsigtigt, måske ikke det rigtige forum, men kan I sige noget om, hvordan Aarhus Kommune vil gøre det muligt for borgerne, institutioner med mere, at sortere op i 10 emner? Jeg forestiller mig, at plads, særligt i midtbyen, vil være en udfordring. Er det noget, I har beskæftiget jer med, eller ligger det lidt uden for området? Hvis vi skal tage det, så er der jo nogle mulige sammenblandinger, altså i fraktioner. Det vil sige, at glas og metal for eksempel, de går sammen i samme fraktion, og plast, hård blød plastik sammen med mad- og drikketonger går i samme fraktion. Pap og papir går sammen med tekstil. Og så er det jo så budt ud som opgaver ved de forskellige virksomheder, der kan sortere det her, at det er sådan, de skal modtage det, og det, de skal sortere ud, så de ender op med at have de korrekte fraktioner. Og så sorterer de selvfølgelig videre på plasttyper osv. Så sådan vil det foregå i det led. Hvis det er, og det afspejler faktisk også det setup, der vil komme på skoler og institutioner. Det vil sige, de affaldsbeholdere, som de har indendørs, vil være den samme blanding, der skal være der, som de har stående i beholderen udendørs, så det følges ad på den måde. Og som i øvrigt vil være det samme over hele kommunen. Så man kan sige, der hvor der kan komme nogle undtagelser, det kan være i den affaldsindsamling, der vil være i bybilledet.
altså på gader og parker, der er det svært at gennemføre det 100%, ja. Men der er nogle andre udfordringer der, som andre arbejder med. Yes, godt. I tager lige et sidste spørgsmål før. Hanne, jeg kan se, at ja. Mette Aarup har et spørgsmål. Ja. Det var så kan det være, at, at det vil være et af de sidste spørgsmål, ja. Hvis der ikke er flere. Jeg tænker, at Mette Aarup får nemlig lige ordet nu. Så tager vi lige, jeg synes, altså for nu lige at få alt ud af de mennesker, der er samlet her, så tror jeg lige, vi tager en lille bitte 2 minutter og ser, er der nogen, der sidder og brænder ind med et eller andet. Fordi ellers så siger vi pænt tak. Men Mette, du har rakt hånden op. Så ja. Yes. Jamen det er farligt at åbne op her, men jeg kommer fra ski, og nu har Mette bare nævnt ski flere gange. Jeg vil også gerne lige claime, at jeg er helt ny, så jeg er overhovedet ikke inde i alle aftalerne, men dog ved jeg, at der er fokus på genanvendt plast på den eksisterende forbrugerartikel aftalen, og jeg er helt sikker på, at mine gode kollegaer også har fokus på det i den kommende aftale. I forhold til legetøj, der er, den aftale har jeg faktisk ingen viden om, men jeg vil bare lige melde ind og sige, at det er jo noget, vi fokuserer på, og du ved også godt, Mette, at Aarhus Kommune er en stor kommune, sindssygt ambitiøs. Det er ikke sikkert, at alle kommuner kan have den samme grønne dagsorden, som I kan, og vi skal jo rumme alle vores kunder, alle kommuner. Men vi arbejder seriøst med emnerne, det vil jeg bare gerne lige understrege, så det ikke skal hedde sig, at vi slet ikke fokuserer på plast. Og vi kigger rigtig meget på kemi og genanvendelse og cirkulær økonomi i vores udbud. Så det vil jeg bare kommentere på. Tak, Mette. Ja. Yes. Det jeg synes, det er jeg rigtig glad for at høre, og det overrasker mig ikke. Altså, jeg er jo i kontakt med, hvad hedder hun, Katrine, ja. Ja, det Katrine er Katrine, Pape. Og så Michael Terkelsen har været der rigtig, rigtig meget i forhold til, hvordan I kan rykke jer over ved ski. Jeg er en af dem, der har spillet bold med ski i rigtig mange år, og har lavet rigtig mange udbud i samarbejde med ski, og gjort rigtig meget for at forsøge at udvikle skis måde at tænke på. Og jeg tillod mig også at være meget kontroversiel på et tidspunkt på et årsmøde, hvor jeg sagde, at jeg synes, at ski skulle overveje at lave en, når de udbyder noget, så lave en grøn model og en sort model. Fordi vi er så forskellige i forhold til, hvad vores fokusområde er. Der er dem, der ønsker at være grønne, og så er der dem, der er nødt til at have en vægtning på prisen over 50%, fordi at de ikke kan forsvare det over for deres byråd eller deres borgere. Så det er bare sådan nogle ting, altså, men mega fedt. Jeg synes, det er dejligt, og jeg kan bare opfordre til mere og mere dialog på det område. Det er vi altid åbne overfor. Men jeg synes, det er mega godt. Ingen tvivl om det, og jeg ved også, at I spiller bold med Aarhus Kommune, hvor jeg blandt andet også kommet ind med nogle forhold, som I kan forholde jer til i den dialog. Så jeg tænker, no harm done, men jeg synes bare, det er enormt vigtigt, når I har den kæmpe, kæmpe muskel, som I har, at I faktisk går ind og påvirker markedet, i stedet for at have for meget fokus på pris. Specielt i de her tider. Jeg tror, det er et nødvendigt onde, at vi skal have den her omstilling. Det er jeg stensikker på. Så et argument om, at det er pris, det vil jeg være lidt ked af. Ja, altså jeg sidder jo i CSR bæredygtighed af en årsag, så jeg er helt med på dagsordenen. Der er jo bare, hver aftale er forskellig, og man kan ikke lave en grøn og en sort model på alle aftaler. Det vil ikke altid give mening, og det kommer også meget an på, hvor markedet er. Det skal selvfølgelig være ambitiøse aftaler, vi holder, men det skal også være aftaler, hvor markedet kan følge med. Vi har jo et bredt udvalg af aftaler, så det er meget muligt, at en grøn og en sort model kan være relevant på nogle aftaler og ikke på andre. Men det er helt sikkert spændende input. Og det er, vi er altid åbne over for dialog og lydhør, så det vil jeg bare gerne lige. Jeg tænker, der kommer meget mere dialog med det, og jeg tænker, det er super godt, du er med her i dag. Altså, det er rigtig dejligt, at du dukkede op her i 11. time og sagde, kan jeg nå at være med? Og selvfølgelig kunne du det. Du har haft et andet møde, så tak for det. Ja, det er meget spændende. Tak for det. Godt. Nu skrider tiden lidt, så jeg tror lige, at I får en summepause i mig igen. Og så vil jeg bare lige sige, er der nogen, der sidder og brænder ind med et spørgsmål? Er der nogen, jeg på forsmedelig vis ikke har
skænket opmærksomhed i chatten. Det kan være nogle gange lidt svært at holde øje med det hele. Så skal I sige til nu. Fordi ellers... jeg vil godt lige komme med en lille ting. Det er, at den her guide, som jeg også sagde tidligere, den brug den endelig og del ud af den også. Mine egne erfaringer er også, at der er rigtig meget andet industri, eller ja, sågar byggepladser har jeg også været ude og aflevere den her på. Altså alle steder, hvor der er et plastikforbrug, enten i form af bare emballager, eller også deciderede produkter, så tager de faktisk gladeligt imod den og bladrer igennem og siger, hold op, nå ja. Så brug den bare, og så lad være med at lade begrænse med, at det skal være en eller anden indkøbsafdeling. Det er alle mulige andre, ja, kan også få gavn. Super, Tom. Og hvis jeg lige må supplere, så da vi lige før vi startede op på det her møde, der snakkede vi faktisk om, at det kunne være interessant, hvis vi kunne få ICA-folkene med på, at vi også afholder et webinar i ICA-regi, fordi der er bare så mange, der er ICA-medlemmer. Og det taler bare til en anden gruppe. Så det kunne være interessant at prøve at høre pigerne der, om de kunne være interesseret i, at vi også holder et tilsvarende webinar der. Men det kommer jo til at høre om, hvis det lykkes. Ja, det vil vi meget gerne. Men jeg kan ikke se nogen, der har spurgt om noget i chatten lige nu. Så jeg tror, at jeg synes, vi har fået super meget inspiration, og man kan jo mærke, altså det der er positivt, at det bobler, og der bliver kædet ting og sager sammen, det synes jeg simpelthen bare, I skal have kæmpe stor tak for at lave sådan et inspirerende oplæg. Og jeg synes også, at jeres vejledning er fantastisk. Fordi som du siger, Tom, så er det en vejledning til plasten. Jeg synes, metoderne, I har anvendt, det er faktisk noget, der kan inspirere os til vejledning på rigtig mange andre områder. Altså det er nogle super fede greb, I har lavet, synes jeg. Og så tænker jeg, at den der, du bringer på banen, Christina, med infrastrukturen, er jo også et issue, som godt kunne tåle noget kærlighed og opmærksomhed, og det kan være, at vi lige skal snakke lidt mere med dig om, det i sådan et separat rum. Så tusind tak til jer, fordi I stillede op. Det her er vi simpelthen mega glade for. Og så vil jeg sige lige en lille ting til sidst. Gør reklame for os selv, at vi meget gerne vil have, at I følger os på Circular Economy Beyond Waste og kommenterer og lægger ting ind og spørger osv. Hvis nogen af jer kommer på en super god idé eller en idé, I tænker, det her er en idé, vi skal ikke sådan selvrensere, så kom endelig til os. Altså, vi synes, det er en helt rigtig måde at arbejde sammen på. Så tusind tak for i dag. Det har været mega spændende. Godt. Selv tak. Hej. Hej.